til denne helt særlige forestilling. Det er sådan, at vi har brugt måske en 5 ugers tid på både at have billedkunst og dansk og musik ind over, så vi har øvet os rigtig, rigtig meget. Og jeg vil sige, for det sted, vi var for 5 uger siden, og så der, hvor vi er kommet til, der er vi selv rigtig, rigtig glade. Børn er meget stolte, og de har glædet sig utrolig meget til at byde alle sammen velkommen. Det kan godt være, at der er sådan et par små ting indimellem, som vi stadigvæk har arbejdet på, men vi er sikre på, at I er et taknemmeligt publikum, der er gode til at klappe. Godt. Til denne aften i Kardemomme. Som I alle sammen nok ved, er Kardemomme en lille by langt, langt væk. I byen bor der mange mennesker, og når man går på gaden, kan man også møde forskellige dyr. Der er også en sporvogn, der kører fra den ene ende af byen til den anden ende. Det er ikke så langt, for der er kun 2 stopsteder. Oppe i tårnet bor Tobias. Han er meget gammel. Han er også meget klog. Han sidder i sit tårn hver dag og kigger ud, for så kan han nemlig fortælle folk, hvordan vejret bliver. Nu skal I høre sangen om byen. Her i Kardemomme er der vældig godt at bo. Alle har det dejligt, for her tager vi den med ro. Skoman laver dansesko og bager brød, og aftensolen maler byen rød. Ja, Kardemomme, hvor vi bor, det er den bedste by på jorden. Og politimester Bastian er verdens allerbedste mand. For vi har trommer og trompeter, hvis du trænger til en dans, og Kardemomme Byorkester spiller til du råber stans. Hurra, hurra, hurra på ny. Hurra for Kardemomme by. Men der bor jo mange andre mennesker i byen. Politimester Bastian, hans kone fru Bastian, tante Sofie og lille Camomilla, slagteren og bageren og fru købmand Berg. Der er også dyrehandleren, og så Tommy, og så alle de andre damer og mænd. I dag skal der være sommerfest i byen. På torvet er der lavet en scene, og alle folk i byen skal med til festen. Nej, det er ikke alle folk, for lille Camomilla må ikke komme med. Jeg vil så gerne med til sommerfesten. Det kan du ikke komme. Du er for lille. Jamen, alle de andre skal med, og nogle af dem er mindre end jeg er. Søde, rare tante Sofie, må jeg ikke nok komme med? Nej. Men udenfor går Tommy. Han slår sig til sommerfesten. Han kalder på Camomilla. Hej Camomilla, jeg glæder mig sådan til sommerfesten. Skal vi først ad sommerfesten? Det kan jeg desværre ikke. Min mor siger, at jeg skal blive hjemme. Men måske kan I finde på noget. Hov, vent. Hvad med at spørge gamle Tobias, om I kan hjælpe os? Jo, god idé! Og så går Tommy op til gamle Tobias i tårnet. Han er klog, så han finder nok på noget. Og ganske rigtigt, lidt senere kom Tobias hen til tante Sofie. Kære tante Sofie, vil De gøre mig den glæde at følges med mig til sommerfesten? Nej, det kan jeg desværre ikke. Jeg skal passe lille Camomilla. Ja, men hun kan da komme med. Nej, den slags er ikke for børn. Det kan der ikke være tale om. Jamen, tante Sofie, det er netop for børn. Det er en sommerfest for hele familien. Nå, ser de sådan på det? Ja, men så siger jeg ja. Det glæder mig meget. Virkelig meget, at de vil følges med. Alle folk i byen har travlt med at pynte op og gøre sig klar til den store fest. Men den
byen og holder øje med alting. Han har også en sort bog. Han skriver alt op i den bog. Han kan lide at hygge sig, og han går tit og synger denne her sang. Det er tit... alle folk i byen kender den, så det er tit, de synger med. Jeg er politimester Bastian, jeg er en venlig mand. For det synes jeg, man skal være, hvis man kan. Og jeg går omkring og passer på, at alle har det godt. For jeg synes nu, det er flot at have det godt. Jeg har lavet en kardemummelov, som gælder, hvor man går. Og i kardemummelommeloven står: man skal ikke plage andre eller sætte livet til. Og for øvrigt kan man gøre, hvad man vil. Og for øvrigt kan man gøre, hvad man vil. Endelig kan den store sommerfest begynde, for nu er alle kommet. Du skal få velkommen, Bastian. Nå ja. Velkommen alle sammen her i dag til den store Kardemomme sommerfest. Det glæder mig at se jer alle sammen her i dag. Solen skinner, det er varmt, og alle er glade. Ja, det er kort sagt den helt rigtige dag til en sommerfest. I dag skal vi spise, synge og hygge os alle sammen i dag. Men nu skal vi høre den verdensberømte sangerinde. Jeg skal lige finde hende. Hun er blevet væk. Hvad skal vi nu gøre? Sante Sofie, kan de gøre os en tjeneste? Vores sangerinde er blevet syg. Kan de synge en vise for os? Nej, jeg kan ingen sang, der passer her. Jo, jeg er sikker på, at deres sang passer aldeles strålende ind hertil. Nå, tror I det? Ja, men så bliver det på eget ansvar. Kære alle sammen, vores verdensberømte sangerinde er blevet syg. Men i stedet har vi Tante Sofie til at synge en sang for os. Hvor er jeg gal? Jeg er så vred og sur. For her i Kardemomme er der ingenting, der dur. Hvis alle bare var som jeg, så gik det nok til sidst. Men ingen andre er som jeg, og det er meget trist. Den gode mester Bastian er glad for sang og spil. Men det er ikke det, vi har en panserbasse til. En god betjent skal være streng og bruge magt og lov. Og sætte folk i fængsel, hvis de går og laver sjov. Ja, og syversten, der styrer vores sprog, er et fæ. Han kører rundt med linje 1, som var det linje 3. Han burde ikke synge, for det lyder ikke pænt. Og jeg er glad at synge, når man ikke synger rent. Nej. Og drengene i vores by er frække en af hver. De spiser bare sukkerstaks og går med sorte tær. Hvis jeg var deres mor, så skulle de vaske så have ris. Og ikke spise bolcher og lakrids og jordbæris. Nej. Kardemomme er en by foruden kraft og krudt, hvor røverne går ud på vores, men det er strengt forbudt. Men prøver de at røve mig, så råber jeg kom an, og giver dem en på kassen og en ende fuld per mand. Ja! Det er jo sindssygt. Skal jeg det her? Ja. Synger godt. Det gør vi også. Er det rigtigt?